York er netop landet. Attention please, the SAS service from New York has just landed. Værsgo, der holder deres vogn. Tak. Tak skal I have med det. Nå, den er stor. Goddag, Karen. Nå, du kan stadig bruge Karen, hva'? Er Jens? Næh! Er det ikke Jens? Jo. Næh, som du der er vokset i vejret til. Ja, jeg kom jo ind fra købmanden Mikkelsen. Nå, han har stadig butikken, hva'? Ja, ja. Kunne du ikke bede din far høre efter et lille øjeblik? Jo. Far, hvor er det nu, vi har de tørrede svisker? Hvad? De tørrede svisker! I tredje skuffe til højre. Hvad? Det er Elise. Ikke sandt? Jo. Sviskerne ligger, hvor de altid har lagt. Der kan de se. Det var jo det, jeg sagde. Jo, jeg skal stået bag disken der, hvad mange svisker er. Ikke sandt, Købmann Mikkelsen? Jamen, det er jo... Ja, er det ikke? Jamen, det må da være dig, Jens, ikke? Velkommen hjem, Jens. Det er Jens, Niels Pins Jensen. Det? Jeg hører, vi sidder lige midt i kaffen. Kom indenfor, Jens. Nej, tak. Jo.